så håber jeg, at de, om jeg så må sige, vil blive ramt i nakken af deres eget navn og føle sig lige frem. Stor hånd til lykke til lige frem lykkelig. Mine damer og herrer, vi er super stolte af at kunne introducere jer til Industriens Musikforening, den årlige Battle of Bands. Den løber af stablen den 29. og 30. november, og det bliver et blast. Så hvis du skal være med, hvis dit band skal være med, så skal du gå ind og sign up, fordi det bliver det cooleste i byen. Det er et job på Smukfest. Vi ses 2. weekend i august. Og det bobler. Det er en optræden på årets smukfest. Anden pladsen, det er en optræden på Valders. Begge to med hyre. Sammer jeg med jeres telefon, så kommer I ind på en side, hvor I kan melde jer til, og så kører det bare. Vi ses i november.